Hvad så, guys? Piger? Dreng. Kakkerballe, vi gamer. Vi kan ikke lide damer. Ja, vi gamer. Nu er det Koks tur. Skør ham lige en hoved, han blev meget sur. Følger os på YouTube, så vi kan få råd til guld ud. Så det går ud på, at vi skal ud, og så skal vi filme en masse ting. Ja, let's go. Så når vi har filmet det, så skal vi tilbage, og så får vi views, og så er det er bare det handler om. Og så er der monster og sådan noget dernede. Så skal vi uploade til SpookyTube. Så. Ja. Så hvad jeg vil have dig til lige nu, det er bare, at du tager en jeg vil lige sige en blyant. Sådan en her. Nå, ja. Ja. Og så skal vi bare dernede af. Skal vi bare starte dernede med at filme? Jo. Nå. Ja. Så match. Er vi klar? Er vi klar? Jeg troede lige, der var. Er du ikke? Er det Ja, der var ikke noget. Fuck. Men det er jo kæmpe det her, er det ikke det? Jo. Jeg skal bare filme lidt nu, sådan, som, hvor det lige er lidt intenst. Ja. Det er den værste video. Du er bare ude i rum. Prøv at gå ind i den der. Prøv at gå ind i den der. Den her? Ja. Okay. Ej, der er et monster der. Fuck, du er høj. Der er et monster der. Oh shit. Okay. Skal jeg prøve at filme dig lidt? Ja, det må du gerne. Du ser op i højre hjørne, det der hvor du ser, hvor meget der er ved tilbage. Men jeg kan ikke se noget på grund af mit webcam. Men hvad fuck er det der? Film det der! Ja, hvad fuck? Hallo, Kom her! Dum! Hvor er Okay, film mig. Oh shit, det er lækker. Ja, oh shit. Jeg er virkelig skræmt hernede, guys. Jeg bliver så skræmt. Kom videre for at se, hvad der sker. Hvad fuck? Nej, helt seriøst. Hvad der gør med det her? Hvad gør med det her? Jeg trykker med. Hvad nej, pas på. er det der? Pas på! Ja, hvad skal jeg gøre? Ja, hvad skal jeg gøre? Guys, Du må finde ud selv! jeg tror, jeg mistede for alle. Jeg skal lukke et vindue. Kommer jeg ud? Alle? Hvordan kommer jeg ud? Hallo? Hallo? Fucking hell. Hvordan kommer jeg ud? Hallo? Det ved jeg ikke. Shit. Er du okay? Kok? Hallo? Ej, det gik ikke så. Mit webcam er gået død. Nej. Eller jeg er ikke gået død, men jeg skal lige have fjernet noget plads her. Med virus. Ja. Så guys, der var lidt technical videos. Ja, Frustrations. så nu går vi i seng. Technical video frustrations, som der gør, at vi ikke kunne... Så lad os se, hvad dagen bringer i morgen. Så guys, det vi skal nu, det er, at vi skal ned og finde vores gamle kamera. Kan man det? Fordi det kan man. Ja, det kan man. Nemlig. What? Okay, det er plan nummer 1. Så har vi også et content til den her video med, at vi skal finde vores gamle content. Ja, præcis. Og jeg skal lige filme en intro så. Ja. Og jeg filmer 3, 2, 1, go. Hvad så, drenge og piger? I dag der skal vi ned og finde et kamera med video på. Lad os følge med. Eller... ja. Fuck det. Fuck. Lad os følge med. Ja, jeg ved det godt. Really? Ja. Really? Hvad betyder det der? Kom nu. Hvad betyder det der ord 2? Really? Hallo? Har du slet ikke fulgt med i idræt? Det betyder hvor meget? Man kan løbe. Gasolin, du kan trække vejret i. Nå. Ja. Okay, så er det det samme. Så yes, så er vi her igen. Lad os prøve at finde derhen. Ja. Sådan der. Lad os komme afsted.
Ja. Var det? Der er allerede et monster. Lad os se, hvad dagen bringer os. Allerede et monster. Oh my god. Prøv at gå hen til den. Prøv at gå hen til den. Okay. Prøv at give den et kys. Prøv at gå hen på den og give den et kys. Fucking hell. Du kan lære det, mand. The hell. Shit. Okay, var det ikke så bare ned her? Ja, Let's kom go. så. Nej, nu bliver det rigtig skræmmende. Ja, det er ikke lige... Altså, bud. Oh my god, hvad er det der? Hvad? Hvor? Der er noget for enden. Ej, ja, Hvorfor hakker den? Hvorfor hakker den? Hvorfor hakker den? Hvorfor hakker den? Hvad er det? Løb. Lav selfie mode, lav selfie mode. Ja. Ej guys, det her det er virkelig skræmmende lige nu. Vi ved ikke lige helt, hvad det er, vi skal gøre. Nej. Skriv ned i kommentarerne. Hvad det er. Godt, vi lige med det. Ej, vi løber bare i ring. Men hvad hvis den gerne vil have os til at gå derop igen? Hvor... Okay, Det er måske er den lige, hvordan vi... Oh my god! Hallo? Ej. Hallo? Hvad fuck? What? Hvad? Hvad betyder det? Hallo? Bertram? Nej, fuck's sake. Fucking hell. Han er fucking død, boys. Fucking hell. Du skal smutte. Hallo? Og dig er jeg sgu da ikke bange for, mand. Hvordan laver jeg? Nå, der. Okay, så status er, at Balle han er død, og jeg prøver at finde det kamera, men jeg kan ikke. Stay tuned, guys. Du kan godt. Du skal aldrig tisse til dig selv. Ej, den har ikke mere strøm nu. For helvede! Okay, jeg må bare få den her video i hus, og så må vi håbe på det bedste. Hvad så? Så kom. Hvad fuck? Hvorfor brænder det? Hvorfor? What the hell? Nej! Hvorfor brændte det? What the hell? Der var et gigachat monster lige bag dig. Det der har jeg aldrig set før. Du har heller ikke spillet før. Hvad sker der? Hello? Really? Ja, Really? den der. Har du lyst til at snakke om, hvad du sagde i søvn? Nej. Hvad kommer stadig? Har du filmet allerede? Vil du lave en intro? Eller? Ja. Okay. To take. Lad os lige gå ned. Okay. Hvad? Skal jeg filme? Filmerne har åbnet den der også. Okay. Okay guys, vi er virkelig skræmte lige nu. Vi er på vej ned til at finde vores gamle kamera. Prøv at se her. Prøv at se, hvad vi er nede i. Det bliver lidt skræmmende det Jeg tror her. ikke, man kan se noget. Ah. Jeg kan se noget på kameraet. Fuck. Okay guys. Vi skal finde dem. Hopper man. Sådan der. Ej, jeg glemmer. Jeg fandt en modern flashlight. Sådan. Prøv at se, hvad han har fået. Let's go. Så skal vi bare derned, vi skal bare derned. Ja. Hvad skal det? Jeg er lidt åbnet, drenge. Ja. Oh my god. Fuck. Hjælp. Hallo, Balle? Gok? Nej. Nej. Nå, vi er failet. Gok? Fuck, man, vi har failet det her. Kan du høre mig? Big time. Hallo? Fuck noget lort, man. Hallo? Ja. Okay, så hvad synes I? Lad os gøre det her. Vi drømte bare. Ja, tak. Ja. Vi drømmer bare. Så jeg tog ind nu.
Hvad så, guys? Nu er vi på vej ind mod det her meget skræmmende sted. Skriv ned i kommentarerne, hvis vi skal have Morten Mønster med. Stærk. Okay, det var et rigtig god intro. Kunne du godt lige dele med Morten Mønster? Hvad er det her? What the hell? Okay, hvis der er nogen, der ved, hvad det er, så skriv lige ned i kommentarerne også i hvert fald. Kommentarerne. Jeg tror faktisk, det er Corina. Hvad kan pikke dig op? Jeg tror, det er Corina-virus. Hvad kan pikke dig op? Tør du? Ej, er det ikke dumt? Jo. Jeg tror faktisk, det er Corona-virus. En covid. Stod den bare der, eller var der mere til det? Bare covid. Jeg ved ikke, hvad jeg tror det... Okay. Du siger bare, når jeg skal filme. Er det film? Sej! Lad nu være! Nu mistede vi stormen på det der. What the hell? What the fuck? What the fuck? Hallo, jeg tror kameraet filmer. Hallo, film det! Okay. Nej! Okay, J. Nej! Boys, jeg er trapped. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er trapped. Er det den? Spørgsmålstegn 0%. Det sker der. Snabelag. Hvad sker der? Du er befriet! Jeg kan ikke se noget. Kom ud, du er befriet. Se noget. Nej! Jeg prøver. Tag det kamera fra! Jeg prøver. Tag det med i hånden. Tag kameraet i hånden. Hvordan gør jeg det? Au! Tag kameraet i hånden. Den der. Oh my god. Er du okay? Har du kameraet med? Au! Er du okay? Har du kameraet? Ja, jeg har kameraet. Hvad sker der, guys? Vent lige. Filmede du det derinde? Nej, Morten Mønster. Det er Morten Mønster. Fuck. Au, for helvede. Jeg er ved at dø. Vi skal ud nu. Nej! Jeg dør. Nej, God! I'm gonna do this on my own now. Og guys, jeg skal nok pick den der op. Jeg skal nok pick... Eller... Bare vent. Jeg kommer tilbage til sikkerhed, Kok. Hvis du kan høre mig. Hvis Gud lader mig snakke til dig igennem mig, så vil jeg gerne høre dig om noget. Hvem synes du, der er frækkest? Jack Style eller Morten Mønster? Nok Morten, fordi han er jo faggot, jo, kan man sige. Hvad sker der? Nej, døde du? Nej! For helvede! Nej, mand. Men det ligger vel lidt nede foran. Jeg tror virkelig, det var en fed video, det der. Ja, det tror jeg også. Vi laver YouTube-video. Det tror jeg virkelig også. Hvem valgte du egentlig? Content warning. Hvad? Hvem valgte du egentlig? Morten Mønster. Ja. Fordi at han er jo... Ja, du ved. Han er hvad? Han er jo hvad? Han er jo faggot. Hvorfor hopper du bare på trampolinen? Det er jo seriøst. Det er jo for real, det her arbejde. Det er jo ikke engang for, det er ikke for sjov, det her arbejde. Jumping on that. Trampoline, mener du? Nope. You know what I mean. Ej, du mener ikke, hvad Morten gør? Jeg tror, det er Morten, han har gjort det før. Ja, det tror jeg. Og det skal bare være titlen på videoen af Morten G. Hvad sker der? Morten G. Okay. Ja, du ved godt, hvordan vi kommer derhen. Gør vi det? Follow efter me, my lady. Ja, I follow. Og vi har ikke lavet nogen intro. Nå, shit. Skal vi lige filme en hurtigt? Ja. Kan du filme med mig? Okay, ja. Okay. Er du klar? Ja. Så jeg tror jeg. Hej folkens! Hej folke. Vi er på vej ned. Eller vi er hernede, og vi er virkelig skræmte lige nu. Vi prøver sådan lidt bare lige at finde... For lang intro. Ej, jeg kan heller ikke finde ud af, fuck dig, jeg skulle sige, mand.
Cutter dig bare af. Okay, let's go. Let's go. Jeg tror, den er lige hernede. Nu er du godt, hvor det er. Ja, lige hernede. Der er den, jeg har fundet den. Kan vi få noget video der? Let's go, guys, let's go. Jeg har den lige her. Let's go. To videoer. Let's go. Lad os finde nogle monster nu. Ja. Skriv ned i kommentarerne, hvem I bedst kan lide. Morten Mønster eller Naja Mønster. Eller Max. Men det kommer, okay. Drenge og piger, det her bliver meget farligt. Det handler om, hvilken alder du har. Så hvis du er over en vis alder, så kan du ikke sige nej, Mønster. Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Okay, jeg krammer ham nu. Okay, det her, jeg er Naja Mønster, og jeg er Morten Mønster, det her, det er... Der kommer en grav for helvede! Den er næsten død. Den er næsten død. Jeg skal ud nu. Let's go, nu flyver vi. Jeg skal ud nu. Vi skal ud nu. Fuck. Jeg er altså virkelig dårlig til at forklare. Okay. Ja. Filmede du mig sige det? Ja, okay. Prøv igen. Fuck. Skal vi prøve nu? Film nu? Er der fall damage med? Okay. Prøv at se, hvad han gør nu. Please like, for han gør det her. Nej! Nej! Ikke, han døde. Oh shit. Kok? Hallo? Han røg ud over her. Fuck noget lort. Balle? Kok? Balle? Fuck noget lort. Ej. Kok, hallo? Hallo, Kok? Ja, der er et monster her. Fuck, hjælp mig. Hjælp mig. Kan du høre mig? Ja, hvor er du? Jeg er nede under. Hjælp. Oh my god. Jeg hopper ned. Oh my god. Oh! Nej, Kok, jeg er død. Kok. Nej. Gamle kamera. Kan du høre mig? Nej. Fuck, nu smider jeg bare alt. Og nu kan jeg med det her, og nu kan jeg med det her. What? What? Hallo? Den kan jeg bare slippe. Hallo? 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 Er du også hernede? Ja, der var du. Ja, hej. Hvad? Hvor gør det kameraet? Jeg har det. Jeg har begge. Men jeg har det... let's go, kom, vi skal bare op. Hvad har du der? Hvad har du fundet der? Jeg har den her. What the hell? Ja, vi kan bruge den til at... Sygt. Til at give den anden et blowjob, tror jeg nok det hedder. Fuck, hvor cool. Er det ikke det gør? Hvis folk er døde. Jo, så vågner man. Har du hørt det? Ja. Præcis sådan. Okay. Kan vi godt bruge broken camera? Okay, prøv lige at se det. Du skal lige dodge den her. Hvad? Op i loftet! Wow! Ja, det er det, jeg siger. Hvad? Trusted from a pro this. Der er også en her, på trappen. Men den er meget fucking irriterende. Du skal lige netop akkurat nok lige have den, ikke have den. Nå, okay, ellers så må du virkelig bare klare det her, okay? Ja. Hvordan fuck nåede du det der? Hvordan fuck gjorde du det der? Wow! Hvad sker der? Nej, der er et Der er et eller andet. Hjælp. Husk at like og subscribe alle sammen. Okay, vi har ikke så meget tilbage på kameraet. Vi skal herop. Ja. Kom nu, vi skal klare det her. Please come. Okay, tror I Morten Mønster, han... I ved nok. Hvad siger Morten Mønster i sengen? Ja. Tror I han... Okay. Tror I han er en modtager, eller en... Du ved, en... Top eller bottom? Skriv ned i kommentarer. Top eller bottom? Okay, skal vi lave en outro? Ja. Okay, jeg filmer. Okay guys, top eller bottom? Morten Mønster, er han eller er han ikke? Og vi ses. Skriv ned i kommentarerne. Hej. Sådan der. Det er fordi vi er nogle material girls. Hvad? Okay.
Du skal bare smide kameraet hernede i. Nå, Hallo? kan vi bruge begge? Ja, men giv mig det ene kamera. Hvorfor? Så skal jeg nok tage mig den disk. Er vi klar? Så lad os bare gå ind og se den. Ja. Vi har 2 materialer her. Det bliver rigtig spændende det her. Okay, lad os gøre det. Hvilken en først dog? Jeg ved det ikke. Nå, den der først. Den her. Ja. Okay, det er bare fordi vi skal... Okay, skal vi komme Hvorfor afsted? hopper du bare på trampolin? Hej folkens! Hej folkens! Vi er på vej ned. Eller, vi er hernede, og vi er virkelig skræmte lige nu. Vi... Kan du få nogle videoer der? Let's go guys, let's go! Jeg har den lige her. Nej, du er ikke den faktisk. Let's go. Sker der nu? Okay, jeg krammer ham nu. Okay, det her, jeg er Naja Mønster, og jeg er Morten Mønster, det her det er en anden dreng. Let's go, nu flyver vi! Vi flyver så højt! Er du med så højt? Jeg er altså virkelig dårlig til at forklare. Okay. Hvorfor er jeg så lav? Hvad fuck sker der? Okay. Og nu kan jeg. Nej! Hallo? Han røg ud over der er et monster her! Fuck, hjælp mig! Hjælp mig! Ja, den her. What the... Ja, vi kan bruge den. Okay, prøv lige at se. Op i loftet, op i loftet! Ja, det er det, jeg siger. Okay. Nej, der er et eller andet her. Okay, fed video. Ja. Du skal like, Okay, guys, top eller bottom, Morten Mønster, er han, eller er han ikke? Okay, vi ses. Hvorfor den er så høj? Skriv ned i kommentarerne, skriv ned i kommentarerne, skriv ned. Okay, fedt. Okay, var det ikke okay? Jo, tror jeg. Nu er det den her. Hvad så, guys? Nu er stadig høj. Er vi på vej ind mod det her meget skræmmende sted. Skriv ned i kommentarerne, hvis vi skal have Morten Mønster med. Okay, hvis der er nogen, der er, så skriv ned i kommentarerne. Kommentarerne. Jeg tror faktisk, det kunne være. Sej! Shit. What the fuck? What the fuck? Hallo, film det! Film det! Okay, jeg prøver... Nej! 1, O, J... Nej, er det den? Spørgsmålstegn? Fuck. Okay, det får rigtig mange visninger. Tag med i hånden! Tag kameraet i hånden! Er du okay? Hvad sker der? Hvad sker der, guys? Vent. Okay, fuck, det får mange visninger, det her. Jeg er ved at dø, jeg er ved at dø. 1000 ud, vi skal ud nu. 1900? Nej! Jeg dør! Nej, god! Fed video. Hvad synes I derhjemme? Var det fed? Nå, okay, det var sgu fint, var det ikke det? Vi ved jo faktisk ikke, om de er derhjemme. Eller... fuck. Okay, fedt. Lad os komme Men jeg kan også... Venlig. Jeg skal også lige købe sådan en... Prøv at se her. Herovre, der kan man købe ting. Så køber jeg lige den her hugger. Sådan så, når du er skadet, så kan jeg kramme dig så... Altså. Jo! Det er ikke Morten Mønster. Det er den nye Diddy. No Diddy. No Morten. No Morten. Okay, let's go. No Morten. Okay, let's go. Ja, skriv No Morten ned i kommentaren. Okay, Morten. Og vi finder en random vinder, der vinder. Nå, der skulle ikke være med. Hvad? Vent. Backshots. Hvad? Har du købt den i mig? Lige. Sådan der. Nej. Det healer. Backshot-maskine. Det healer mig. Når du laver backshots, okay. Let's go. Shit, der er allerede monster her. Kan vi lige få... Det starter allerede. Kan vi lige få... kan du ikke lige filme... Nej, lys på den. Jo, så kan du lave selfie. Jo. Guys, se lige hvad der er hernede. Det er en kæmpe lavmand, eller vi ved ikke lige helt. Kæmpe gjert. Kæmpe gjert, mand. Han kæmpe gjert. Overvej ikke ham med backshots. Ligesom Morten. Okay. Hvad for noget i kommentarerne? Nej. Please ikke gå ud over kanten og dø. Nej. Er du fredelig, eller er du ikke fredelig? Fortæl mig. Okay. Oh my god, det står... Fortæl mig nu! Nej, guys, vi er skræmt. Nej. Husk at like, subscribe. Oh my god. Ej, det er da rigtig hurtigt nu.
Okay, lad os gå den anden vej, lad os gå den anden vej. Ikke kig den i øjnene. Ja, okay. Oh my god, hvad fuck er det her? What the fuck? Okay. One? Hvad er det der dog? Skal jeg prøve? Ej, af for helvede, af for helvede. Af for helvede, jeg er ude. What the fuck? Pruttede den bare? Pruttede den bare? Ja, hallo? Ej. Dreng, Kok, han er desværre død. Åh nej, guys, nu jagter den mig, den jagter mig lige nu. Kan man nå det, kan man nå det? Du kan ikke fange mig. Guys, jeg er 420 her, der er 420 her. Jeg ved ikke, hvad du skal. Hallo? Jeg døde lige. Nej! Hvad? Dude! Nej. Ej, der er fucking no way. Hallo? Bro, jeg døde. Nej! Fuck! Fucking lort. Ej! Skal vi runde vi? Jamen, ved bare, det går under Morten. Ej. Eller skal vi prøve mere? Skal vi sige det først? Det er nok for første episode. Ja, skal vi sige det? Og så, Og så hvis vi får 5 likes, så laver vi en ny også. ja. Okay. Guys, skriv ned i kommentarerne, hvad vi skal spille næste gang, eller om I vil se mere af det her. Husk at kigge ind i webcam her i outroen. Hvad? Ja. Hvad? Bare... Kig i det. Jeg sagde bare kig ind i webcam her i outroen. Ja, det gør jeg allerede, din fucking faggot. Nå, sorry. Okay, like hvis I elsker Morten, og like hvis vi skal lave nogle vlogs og lave nogle content for jer. Ja, prøv at blive ved med at snakke. Og hvad synes I egentlig, altså, hvad er det I synes egentlig om Morten? Jeg lavede bare sjov. Jeg sad bare og lavede sjov med dig. Hele tiden. Bruh. Kakkerballe, vi gamer, vi kan ikke lide damer. Ja, vi gamer, nu er det Koks tur. Skød ham lige i hovedet, han blev meget sort. Følg os selv på YouTube, så vi kan få råd til guld ur.